gerne bevise den her sætning, som er en, hvor man kan finde en vinkel V mellem to vektorer i planen. Og det der er, det er, at jeg har to vektorer, og dem må jeg egentlig flytte rundt på lige så meget jeg vil, så længe at de ikke ændrer hverken deres retning eller længden. Så det jeg gør, det er, at jeg sætter dem, så de får samme begyndelsespunkt. Sådan her. Og så er det altså den her vinkel, jeg gerne vil finde mellem dem. Det jeg så kan gøre nu, det er, at jeg kan lægge en x-akse oven i vektor A, eller lægge vektor A på x-aksen, og så kan jeg altså også oprette en y-akse. Så mine vektorer nu ligger i et koordinatsystem. Fordi det jeg så kan gøre nu, det er, at jeg kan udtrykke vektor A og B ved hjælp af sinus og cosinus. Og til det skal jeg altså bruge en enhedscirkel, så den opretter jeg her. Og der er radius altså 1 hele vejen rundt. Ja. Og så skal jeg altså finde koordinatsættet til henholdsvis vektor A og vektor B. Det kan vi lige skrive her. Og vi kan sige, at vektor A, der kan man jo se, okay, hvor meget går vi ud af x-aksen? Jamen det gør vi længden af vektor A. Okay. Og hvor meget går vi op af y-aksen? Jamen det er 0. Så det kan vi skrive sådan her. Ja. Med vektor B, der skal man kende lidt til sinus og cosinus. Men der kan vi se, at her er der faktisk en ret vinklet trekant. Og altså man kan sige, at over for den rette vinkel, der har vi altså hypotenusen, og det vil sige, at det her må være den modstående side, og det her må være den hosliggende side. Derfor kan den her side altså beskrives med længden af vektor B gange sinus til vinklen, og den her side, altså den hosliggende side, kan altså beskrives som længden af vektor B gange cosinus til vinklen. Så det kan jeg lige skrive ind i mine koordinater herovre. Og så det næste skridt i beviset er faktisk, at vi prikker vektor A og B med hinanden. Så det kan vi gøre hernede. Yes. Det bliver altså vektor A. Og så kan man ellers lige sige, at de her, ja, så er det egentlig bare, at vi kan isolere, cosinus, og det her, det går jo i princippet ud. Ja, fordi at det er 0 gange det her. Så det forsvinder jo. Så får vi jo faktisk, ved at isolere cosinusvinklen V i det her, får vi jo vores udtryk heroppe. Jeg kan lige få plads til det her.
så